er jo den lige lange næsten. Sådan! Og så skal den under... Nej. Nej. Helt forkert! Forfra! Kan I ikke stoppe det? Forfra! Forfra! Er du klar nu? Jeg er klar nu. Godt. Forfra. Godt. Så skal den tykke ende rundt om. Og under. Og så har vi sådan en lille fin knude her. Og så skal den så over igen. Ja. Ja. Oh, ja. Det er genialt. Og så skal den... så skal den igennem anster. Som er... gennem her. Ja, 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 ja. Og så skal den igennem det hul der. Og det kommer den også. Det er sådan, det var langt nok. Ved du hvad? Ved du hvad? Ved du hvad? Ingen panik. Det skal være længere. Sådan er det bare. De skal ikke være lange. Den store ende skal være længere. Sådan. Nu skal du så ind. Hvad, jeg kan bruge en time på det her? Tror jeg. Det er godt, du hygger dig. Ja. Det er faktisk ret hyggeligt, det her. Du skal prøve det. Nej. Vil du ikke prøve det? Nej, det vil jeg ikke. Kom nu. Det vil jeg godt nok ikke. Den er stadigvæk for kort, den der. Nej. Jo. Nej. Så hiver du den... Prøv at hive den lille så. Ja. Nå, okay. Godt, det ikke var dig, var. Ja. Kan du blive kvæl. Må se. Og hvad så? Hvad har du imod den? Det er da det viser så meget langt til det her. Godt, så skal den altså være længere. Sådan. Nu er den 3 meter lang. Er du så tilfreds? Så, nu skal du se. Dam-da-dam-da-dam. Dam-da-dam-da-dam. Ja. Dam-da-dam-da-dam-da-dam-da-dam. Jeg tror, det er forkert vej. Okay. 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 Stille og roligt. Ingen stress. Vel? Vel, Kate? Nej. Jeg har faktisk stress af, at du filmer mig. Det har jeg. Og så skal den her. Så skal den gennem her. Så skal den gennem her. Så skal den gennem her. Oh. Det er et magisk øjeblik, det her. Sørg for, at du får det på bunden. Et eller andet. Min ene af bunden, det er jeg så røden ud af mode. Ja. Og det er slipset ikke, var. Nej, for at hive. Ja, jeg hiver. Hvad laver du? Du skal ikke blande dig. Du skal ikke blande dig. Sådan der. Hallo? Hvorfor ligner det ikke det på billedet? Hvad er der galt med? Det der galt med, er det ikke så rigtigt ud. Prøv lige at tænk på, hvor tynd en hals ham her han har. Prøv at tænk på min hals. Den er sgu da 3 gange så enorm, var. Ja, nu har du vist lavet nok en lille slips i dag. Ja. Ja. Ellers får du stress. Sådan. Hvad siger du så? Wow. Er det ikke bare dygtigt? Jo. Stor håndslag. Klap af mig. Godt. Det var så, hvordan man lavede slips.